Er I veninder i virkeligheden? Ja. Det er vi, ja. Det er vi, ja. Altså sådan rigtig gode veninder? Ja. Faktisk rigtig gode veninder. Og hvordan kom I på, at I skulle slås herude i dag? Vi må indrømme, at det har været lidt en drøm, siden vi så det første gang. Hvilket var sidste år. Og i et helt år har vi været holdt op på, at vi skulle deltage. For det kom vi til at sige. Det skal vi bare. Ja. Vi fortrød det lidt undervejs. Nu gjorde vi det. Ja. Det er faktisk ret fedt. Det var en fed oplevelse. Det er lige en, man kan bucketliste, ikke? Det tror jeg, ja. Har I øvet jer hjemme på stuegulvet derhjemme, eller? Ja, en enkelt gang på mit gulvtæppe derhjemme, og det var overhovedet ikke noget lige det her. Det var slet ikke lige så fedt, og slet ikke lige så voldelig, og slet ikke lige så... Hvorfor var det, I jo ved at fortryde undervejs? Jeg tror, det er seneskræk, Ja, var det ikke det? jeg havde så ondt i min mave. Ja. Vi har haft helt ondt i maven siden i morges, og vi har ikke kunnet sove, og vi vågnede klokken 7 og var nervøse og har rystet i bukserne siden. Men nu er jeg snart, jeg kan gøre det igen. Altså, Det var mega sejt. Var det optur også med folk, der jublede der? Ja, det var mega nice. Crowded og det hele, ikke? Det var faktisk en virkelig fed stemning, og bare den der måde man bliver taget imod på, det var virkelig fedt. Ja, det synes jeg også. Overraskende.